så siger han, Inger Christensen. Og så siger jeg, Inger hvem? Det første gang Landposten kom til mig med et brev til det sted, jeg lige var flyttet ind, sådan en lille bitte skovløberhus, der lå i udkanten af skoven, havde han et arbejdseksemplar af det, som i øvrigt ligger inde på mit stuebord derinde. Grønt arbejdseksemplar, den første udgave af det med sig. Og jeg stod ikke ud af sengen hele den dag. Jeg læste bare det fra ende til anden, mens nattergalen sang i ellekratter lige uden for huset. Og jeg var fuldstændig ude at svæve. Jeg forstod ikke en skid med hovedet. Men jeg kunne bare simpelthen mærke det der sprog i kroppen. Jeg kunne mærke, der er et eller andet der. Jeg er nødt til at sige ja tak. Når man kigger på kunst, så er der ikke nogen tvivl om, hvad det er, man kalder socialistisk kunst. Hammer og sejl derudad, og hjelmklædte soldater og sådan noget, velment og rigtigt og skrækkeligt, som det er, så er der ikke nogen, der bliver rykket af det, tror jeg. Fordi det er så manifesteret, det er så, kom nu her, små venner, nu skal jeg fortælle jer, hvad det her handler om. Der er ikke plads for den enkelte, hverken kunstnerisk eller politisk, til at få nogle mentale brikker sat i gang, så man selv kan gøre sin stilling op. Så man bliver slået oven i hovedet med en holdning, og den skal man ved Gud vedkende sig eller frakende sig. Og det er så den måde, verden bliver skilt fra sig selv på. Ikke? Nogen er for, andre er imod. Den sublime digtning, Inger Christensen-digtningen, giver mig som lytter et valg. Jeg kan vælge, eller jeg kan finde ud af, at jeg ikke forstår. Jeg kan tro, jeg forstår. Eller jeg kan lede efter noget, jeg måske forstår. Og så er det i virkeligheden underordnet, om det, jeg synes, jeg forstår, at det, var det, hun mente med det. Fordi hun har sat noget i gang hos mig. Inger sad og sidder stadigvæk der. Så det var noget af en udfordring at komme derefter. Komme efter det så store ord, som jeg aldrig ville kunne komme til at skrive selv. Jeg ville aldrig nogensinde få så digterisk et overblik, så lyrisk et overblik, så jeg kunne bare kravle i nærheden af det. Men det var heller ikke nødvendigt at nå de stjerner. Vel? Det var nødvendigt for mig ikke, at hun havde givet mig lov til, at jeg var den, der satte musik til et udvalg af det. Ikke gør det til skamme ved endnu en gang at rime hjertet på smerte i min næste udgivelse. Ikke? Så det har virkelig været udfordring. Og så kom, efter 3 år, så Iskrystaller. Og der kom jeg i land som sangskriver.